ham der cheater, ikke eller? Første gang I må lige høre mig, hvad skal der ske? Det må du altid da. Det er en overmod MBK. En overmod MBK. Jeg tror en kar. Der kommer en venner. Han shot der en helt kort. Kan jeg bare løbe ud? Ja, okay. Altså, det er sådan.